Jeg vælger model B, fordi at hun er sådan midt imellem. Den ene er lidt for stor, og den anden er lidt for tynd. Jeg har valgt model A, fordi jeg synes, jeg kan godt lide hendes krop på den måde. Jeg synes, at model B er pænest, fordi at hun har mange former. Og i forhold til A, så er hun godt nok lidt flottere. Jeg har valgt model B, fordi hun har en normal krop. Jeg synes, model B er pænest, fordi hun ikke er pissetynd og heller ikke så fed som hende der. Jeg har valgt model C, fordi jeg synes, hun er mest naturlig. Jeg har valgt model B, fordi hun er den mest naturlige. Jeg har valgt model B, fordi jeg synes, hun har en flot krop. Jeg har valgt model B, fordi at jeg synes, hun er naturlig, og hun har flotte former. Jeg har valgt B, fordi at hun har en naturlig krop. Jeg har valgt hende nummer A, fordi hun har pæn krop. Jeg har valgt model B, fordi jeg synes, hun har normal krop. Jeg har valgt model B, fordi hun er mest naturlig. Jeg har valgt model B, fordi hun har en flad, god mave, og så har hun en god krop. Hun har nogle gode bryster og nogle gode ben.